15. juni blev der afholdt en mindehøjtidelighed på Sankt Michaelis Kirkegård. Den 15. juni på Valdemarsdag, der holder vi traditionen tro en lille mindehøjtidelighed for de 40 danske soldater, som mistede livet i krigen 1864, som er begravet her, som I kan se ved gravmælet bag mig. Velkommen her til kirkegården på Sankt Michaelis Kirke, garnisonskirken her i Fredericia. Vi er samlet her i dag, fordi det er Valdemarsdag, og traditionen tro, så lægger Føringsstøtteregimentet og forsvarsbrødrene for Fredericia omegn krans ved krigergraven fra 1864, hvor de 40 danske soldater ligger begravet. Men før det, så hejser vi flaget her ved Sankt Michaelis Kirkegård. Giv vagt! Honør for flaget! Hejs flaget! Det er jo et samarbejde mellem Føringsstøtteregimentet og Forsvarsbrødrene, hvor vi lægger hærens krans for de 40 danske soldater, som mistede livet i 1864. Og det gør vi jo også i mange andre sammenhænge, men det er så den 15. juni, vi bruger anledning til ved dette gravmæle. Vi står nu her ved krigergraven fra mindesmærket fra 1864. Og som sagt ved flaghejsningen, så er det jo i dag Valdemarsdag. Og Valdemarsdag, det er ifølge legenden dagen, hvor Dannebrog faldt ned fra himlen under slaget ved Lytternitsa i Estland i 1219. Herefter vendte kong Valdemar sejrs krigslykke, og danskerne vandt slaget i dag for 803 år siden. Vi står på Sankt Michaelis Kirkegård ved krigergraven for de 40 danske soldater fra 1864. Og traditionen tro lægger vi Føringsstøtteregimentet og forsvarsbrødrene fra Fredericia omegn hærens krans ved gravmælet. Gravmælet er, som vi kan se, højt græsbeklædt og støttet af en mur af kampesten. Det minder om krigergraven og kæmpegraven ved Trinitatis Kirkegård, men er mindre og mere beskedent. Mindesmærket på graven er hejst den 6. juli 1866. Det er sammensat af to sten, der hviler på en stensokkel. Den østvendte del af mindesmærket bærer teksten for 40 danske krigere 1864. Herren er mit hjertes klippe og min del i vindeligen, hvor det stærke i Herren. En mindre mindesten er sat op til minde for den eneste officer, der er begravet i denne krigergrav. På den mindre mindesten er indgraveret følgende tekst. Christian Christensen, sekundløjtnant af 21. regiment, faldet ved Fredericia den 23. marts 1864. De fleste af de begravede er ført til lazaret her i Fredericia som syge eller sårede. Tyfus er sandsynligvis dødsårsagen til de fleste i graven. To af soldaterne er højst sandsynligt døde eller såret i forbindelse med bombardementet i Fredericia den 21. marts 1864. Udover bombardementet var der egentlig kun få krigshandlinger omkring Fredericia i 1864. Fæstningen blev opgivet uden kamp som følge af nederlaget ved Dybbøl. De fire groft tilhuggede stenpiller, som vi kan se i gravmurens hjørner, står til minde om genforeningen i 1920. Den ene af de forreste to stenpiller med datoen 9. juli og indgraveret, og den anden årstallet 1920. Herefter ville kaptajnløjtnant Søren Schieler fra Føringsstøtteregimentet lægge hærens krans ved mindemærket. Ære være deres minde.
det vi oplever i øjeblikket i Europa, lige uden for vores egen baghave i Ukraine, er jo anledning nok til at minde os om, at det er værd at kæmpe for vores fred og frihed. Og det gør vi jo blandt andet ved at huske tilbage på de forgængere af os, der har nemlig kæmpet den kamp dengang. Det må vi ikke glemme, det må vi trække frem, og det kan vi bruge de her mindedage til at trække frem og huske på, og huske på den indsats, de gjorde, og hvad de gjorde for netop at genvinde og efterfølgende bevare freden og friheden. Jeg tror, at vi kan alle sammen i dagligdagen, måske ikke hele tiden, men en gang imellem, blandt andet ved de her mindesdage, lige give det en ekstra tanke, ligesom vi gør det ved 4. maj, sætter lys i vinduerne, ligesom vi bliver opfordret til at sætte lys i vinduerne for Ukraine. Det kan vi jo gøre, og så kan vi jo gøre det, at vi i hverdagen selv går i front for freden og friheden, og respekterer og glæder os over det velfungerende demokrati, vi har i Danmark, og gør vores til at bevare det og videreudvikle det. For mig personligt er det sådan en lille brik i det, jeg gerne vil bidrage med i det omfang, jeg nu kan, derfra, hvor jeg står. Så det er en lille brik i det, og i den sammenhæng. Altså, vi er jo som alle mulige andre mennesker engageret i hverdagslivet, men vi har måske lige den eftertanke, at vi tænker på og værdsætter den fred og den frihed og de omkostninger, det har. Og nogle af os har jo også været ude i verden og hjælpe med til at skabe fred og frihed for andre. Så jeg tror, at det eneste, vi gør, det er måske, at vi netop synliggør vores tanker og følelser, og dermed også sætter handling på de værdier, vi gerne vil stå for.